Velkommen til. I dette LEF-klip vil jeg gennemgå, hvordan man skaber en karakter i LEF. Først overvejer jeg, hvem min karakter skal være. Jeg har besluttet mig for at spille en glad karakter, der tager let på tingene og ikke bekymrer sig for meget. Han er fræk som en slagterhund og modig, men tænker generelt for lidt over sine handlinger. Han er venlig og står gerne op for sine venner, særligt fordi han aldrig helt kan overskue konsekvensen. Han skal hedde Lope Lodvig. Han er 28 år. Han er født af jævne bondeforældre og vokset op på landet. Han kom til storbyen som 21-årig, hvor han lærte at tjene sine penge på charme og manuelt arbejde. Han har været involveret i kriminalitet, men kun fordi han ikke forstod, det var kriminelt. Blodarv. Blodarven siger lidt om, hvordan karakteren ser ud rent fysisk. Men det er også den, som bestemmer, hvilken tilstand Lope kan fokusere med, og så giver den også adgang til en ekspertise. Lope Lodvig er en pæn ung mand, men han har en skavank, der får ørerne til at ligne små lædervinger. Derfor vælger jeg et blodarven Rakker. Rakker har nemlig dæmonblod i årene og fødes med fysiske attributter som horn, en hale eller ekstra tær, der dog ofte bortopereres kort efter fødslen. Som Rakker kan Lope Lodvig udføre fokus med helbred. Det noteres ved at markere begge stjerner under fokus i helbred og skriver plus 3. Personlighed. Nu skal Lope Lodvig have en personlighed. Jeg vælger den letsindige, for det er en ubekymret person, der tager let på tingene og ofte handler uforsigtigt eller skødesløst. Den letsindige ser ofte positivt på det meste og opfører sig generelt flørtende. Det er ikke mod eller dristighed, der driver den letsindige, men en flyvs tankegang, der får personen til at glemme faren omkring sig og glemmer sit ansvar for egne handlinger. Valget af personlighed giver karakteren adgang til 8 ekspertiser, som kan læres gennem spillet. Ekspertiser. Karakteren har en ekspertise fra start, som noteres, hvor stjernen er markeret. Jeg bestemmer selv, hvilken ekspertise jeg vil vælge, men jeg kan kun vælge de ekspertiser, jeg har adgang til. Karakteren kan få ekspertiser fra blodarven, personligheden, evnerne og dannelserne. Til at begynde med har karakteren dog kun adgang til ekspertiserne fra blodarven og personligheden. Lope Lodvig er en dude og lidt af en heldigste rut. Derfor vælger jeg ekspertisen heldig for personligheden. Det er en ekspertise, der gør, at Lope kan rulle en enkelt terning om mod at bruge et liv. Temmelig praktisk, når man ruller en høj og en lav terning med sit evnerul. Alle rull i LEF udføres med 2 seksside terninger. Tilstande. Karakteren har 4 tilstande, der alle starter på 2. Liv, helbred, kraft og psyke. Tilstande bruges, når karakteren får skade, men karakteren kan også selv bruge sine tilstande til at udløse effekter fra fokus, ekspertiser og grej. Jeg skal altså være opmærksom på, at jo flere tilstande Lope kan bruge, des bedre udnytter jeg karakteren. Lope Lodvig kan udløse fokus med helbred, og ekspertisen heldig koster liv at bruge. Det er en god fordeling af ressourceforbruget, men Lope Lodvig har stadig kraft og psyke, der ikke kan anvendes til noget. Levnet og penge. Karakteren starter med 10 penge for hver markeret stjerne i levnet. Med 2 i levnet starter karakteren altså med 20 penge. Alt efter hvor spillet foregår, er pengene naturligvis defineret med valuta, vejmark, runkler, ristaler osv. Indtægten noteres ved paragrafsymbolet under levnet. Levnet afspejler karakterens levemåde, både på det fysiske og det økonomiske plan. Når karakteren hviler, det vil sige sover i 6 timer, helbreder karakteren lige så mange skader af hver tilstand, som karakteren har i levnet. Men levnet på 2 fjerner karakteren eksempelvis 2 skader i hver tilstand efter hvile. Omkostninger. For ikke at drukne i minimalistisk økonomisk styring, er der mange almindelige ting, karakteren kan købe uden at betale med sine kontanter. Det hører til de almindelige udgifter, som bestemmes af karakterens levnet. Jo højere levnet, des mere og bedre kvalitet kan karakteren få. Det gælder kun til karakterens eget forbrug og kan ikke udnyttes til nogen form for forretning. Med 2 i evne dækker det Lope Lodvigs køb af billige fornødenheder, det vil sige mad fra boder og markeder samt billige ting. Fornødenheder er livsnødvendige fysiske behov som mad og drikke. Ting er udstyr, der ikke giver effekter, men har en rollespilsmæssig anvendelse, f.eks. smykker, ure, briller, fyldepind, lygte, ræb, skrivemaskiner og lignende. Lope Lodvig går med et billigt ur og en bowlerhat. Det betales af levnet og noteres på karakterskemaets bagside. Dannelse.
Før jeg går videre med det sidste af karakterskabelsen, vil jeg lige se lidt på karakterens fremtid. Det gør jeg ved at vurdere, hvilke dannelser jeg ser for mig, luppet lodvis dræber efter. For at opnå en dannelse skal man have 3 evner på 10 point, så der er noget vej endnu. Alligevel kan det give god mening at se dannelserne efter. Lope Lodvig er en modig eventyr, og derfor synes jeg, at han skal gå mod dannelsen Vågehals, der giver Lope automatisk omrul i 3 talenter. Vågehals kræver 10 i sind og 2 valgfri evner på 10. Da Lope også har det med at stikke sin næse i andre folks ting, finder jeg det også passende med dannelsen Snushane. Den giver plus 4 til fokus i stedet for de almindelige plus 3, men kræver 10 i sanse og 2 valgfri evner på 10. Da den samme evne kun kan benyttes én gang til at opnå en dannelse, må de valgfrie evner således hverken være sind eller sanse, da de skal benyttes til de 2 dannelser, Lope sigter efter. Karakteren kan få op til 4 dannelser, men det er rigeligt for Lope Lodvig at sigte mod 2 af dem. Hans liv er alligevel alt for tilfældigt og kan meget vel nå at ændre sig. Grej. Nu skal jeg se, hvilket grej Lope Lodvig skal have. Jeg forestiller mig, at Lope tager noget præstationsfremmende, der holder ham kørende hele tiden. Mentalin giver automatisk omrul i sind ved fejlrul. Det giver naturligvis større chance for at klare en grad, men det forøger samtidig muligheden for at stige i sind. Da Lope gerne vil være vågehals, skal han opnå 10 i sind, og mentalin vil fremskynde processen. Derfor vælger jeg at købe mentalin, som jeg noterer på grejfeltet. Mentalin koster 10 penge og har en udgift på 10 penge. Udgiften på det enkelte grej noteres på grejfeltet, mens Lopes samlede udgift noteres under levnet ved udråbstegnet, der betyder udgift. Lope kommer tit i problemer og får behov for at komme væk i en fart. Derfor køber han 2 røgbomber, der kan bruges til at flygte. Røgbomber koster 5 penge at købe, men de udløses ved forbrug, der betyder, at grejet slettes ved brug, og derfor har de ikke udgift. Når Lope kommer i privaten og skal betale udgift for sit grej, har han altså en indtægt på 20 og kun en udgift på 10 for mentalinen. Men røgbomberne har også en tredje og måske vigtigere funktion. Når jeg som spiller ruller fumlerul, det vil sige dobbelt 1, går et valgfrit grej i stykker og slettes fra karakterskemaet. Hvis jeg kun har mentalin, betyder det, at jeg løber tør for mentalinen ved mit første fumlerul. Skulle uheldet være ude, kan Lope altså slette en røgbombe i stedet for sin mentalin. Evner. Som det sidste skal jeg fordele point ud til Lopes 6 talenter og 6 kundskaber. Alle evner starter med 1 point, og jeg må derpå fordele yderligere 3 point. Dog må en evne ikke være højere end 3. Lope er ikke stærk, men han er sund og fysisk udholdende. Derfor vælger jeg at sætte 2 point i fysik. Fysik har tilmed både liv og helbred som forbedringer, og da Lope gerne vil have mere liv til sine ekspertiser og mere helbred til sin fokus, er det en god vej at gå. Med 3 point i fysik skal den kun stige 2 gange, før Lope opnår 5 point i evnen og må vælge den første forbedring. Lope er også interesseret i at blive vågehals, så jeg sætter det sidste point i sind, da vågehals kræver 10 i sind. Sind har til med en forbedring i livloft, som Lope kan bruge til sin ekspertise. Så er Lope Lodvig klar til spil. Karakterudviklingen i LF er ikke linær, men består af til- og fravalg af forskellige effekter, kombineret med en jævn stigning af evner og adgange til ressourcer i form af tilstande, udbytte og penge. Når først du har prøvet at spille en karakter, vil du få langt større indblik i, hvad som er sjovt, smart eller interessant, når du skal skabe din næste karakter. Der er et utal af kombinationsmuligheder, så det tager et stykke tid at få et overblik. Hvis man vil optimere yderligere, kan spillerne tale sammen om, hvilke effekter de skal gå efter for at supplere hinanden så godt som muligt. Rigtig god fornøjelse.